Ja, når der kommer græs ind mellem ananasen, så er der sådan set kun én ting at gøre, det er at håndluge den. Men jeg synes ikke, det er blevet specielt kønt at håndluge ananas. 40 grader varme, det er heller ikke specielt lækkert, fordi du skal have rigtig meget tøj på, for ikke at stikke dig på ananasen og store handsker for eventuelt dyr derinde. Så det jeg prøver på, det er at finde ud af, hvad jeg så skal være. Det bliver nok at blande det hele op. Men nu skal I prøve at se, hvor mange der er. Ja. Der er sådan en del ananas, og der er rigtig, rigtig meget græs ind imellem dem. Så jeg tror, jeg graver dem alle sammen op, og så planter dem igen. At få græsset ud, det er nok større stykke arbejde, men det er nok den eneste udvej. Der er cirka 100 meter frem og tilbage. Eller 100 meter den ene vej. Jeg har så fået lavet en test her på de første par meter, hvor jeg har taget alle ananasen op. Renset planterne af for døde blade og græs imellem, og så plantet dem igen. Der er en lille rand, jeg plantede dem i, så jeg vil sige, at resultatet det er det, som ønsket. Og nu har jeg så kun 100 meter mere af ananasen, der skal gå så op og plantes op. Så det vil jeg vise, hvordan det gør. Som man kan se, så er der nok at gå i gang med dernede af. Der er cirka 100 meter. Først har jeg taget et par tykke arbejdshandsker på, fordi ananas de skærer ret meget, og de stikker også. Heldigvis så er de nemme at hive op. Og det jeg gør nu hiver jeg dem op, og så lægger jeg dem op på vognen. Og så kører jeg dem ind i skyggen og renser dem af. Så får jeg sådan her. De deler sig med rødderne. Der er ananasen er ved at være moden, og dem gemmer vi også, fordi de skal bare plantes. Så er dem ned i jorden hertil, og så kommer der en ny plante. Lægger dem her. Det brag du lige hørte, det var naboen, der skræmmer fuglene væk fra rismarkerne, så de ikke spiser hans såsæd. Der er nu en vogn, den får vi så kørt væk. Der er for ryddet et stykke på 4 meter til. Kørt anden af sådan væk, og den kan jeg kørt ind i skyggen, ser vi lige om lidt. Man kan se, at der er meget græs, og det vil næsten være umuligt at fjerne det. Og for det ser så pænt ud, det var helt umuligt. Så, men nu skal vi først have gjort ananasen klar. Så er vi så kommet ind i skyggen. Og hvad skal vi bruge til at rense ananasen med? Først og fremmest en meget skarp kniv. Vi bruger en køkkenkniv, den er rigtig god til det. Og så en barstol. Vi starter med at tage en ananas her. Så kan man se, at ananasen har ikke så meget rødder. Og nu bliver de også revet op, men generelt så har ananasen ikke så meget rødder, fordi at de primært opsamler vandet i trakten. I bladene ligesom danner en trakt her. Ananasen er fra bromeliefamilien, og stort set alle bromelier gør det på den måde. Så tager jeg og kigger på den og fjerner, hvad der skulle være af kedelige blade. Spidserne en smule knækket, så det spørger jeg også af. Så har vi her en ananas.
der er klar til at blive plantet igen. Der er så også ananas her, hvor den har rigtig mange rødder på sig, og det har vi sådan set ikke brug for. Og det vi gør, vi skal lige rødderne af og smide ud kompostbunken, og så kigger vi på den. Ja, helt kønner den jo ikke, men det skal nok blive. Så tager lige og fjerner bladene her. Nederste blad er ikke så kønne, så jeg ikke skal lide. Og så har vi en ananas her, men roden er stadig lidt for lang. Det kan I se, når jeg skal til at plante den. Den korter jeg lige lidt også. Ja. Se, der er lidt rødder her, men ananas er meget, meget hårdfør, og sætter du den her ned i jorden, så går den. Det jeg lige vil prøve at vise, det er, hvordan de hænger sammen. Her er der to, fordi de rødskyder, eller rødskyder. Det er faktisk tre planter. Her er en lille en her. Og man kan se, nu har jeg over 100 meter planter, ananasplanter i 2-3 rækker ude foran. Jeg har 50 meter herinde bagved. Og jeg ved ikke, det er mange tusind planter. Og det sjove er, at jeg fik 20 planter for 8 år siden. Og så er jeg bare formeret dem. Men jeg skal så også sige, at de er rigtig nemme at formere. Du tager som sagt frugten, ananasfrugten, når den kommer, og så sætter du den ned i jorden, og så har du en ny plante. Plus at de rodformerer sig, eller rodskyder, så der kommer ligesom her mere planter ud af en. Men jeg vil gå lidt videre med at få renset planterne, og det er der sådan set ikke nogen grund til, at vi skal kigge på. Så jeg vender tilbage, når vi er klar med næste skridt. Så har jeg fået ordnet alle ananasen og se, hvor den er tom. Og en fin lille bunke ananas, der er klar til at blive plantet. Indtil at jorden er gjort klar, og lige før vi planter, så lader dem ligge herinde i skyggen. Jeg vil gøre jorden klar i morgen tidlig, fordi det er bedst at gøre om morgenen, fordi det er rimelig varmt arbejde. Så er jeg klar til at forberede jorden, og det jeg starter med, det er at fjerne det græs, der er lige. Kom helt ned med det, så den nemmere arbejde. Men til det, der vil jeg bruge mine buskrydder. Og modellen i Thailand, det er med knive på. Sidder der her, hvis du skal stå græs med den, så du kan komme tæt op af sten og planter og sådan noget. Men fordi det er knive, så kan de slå ret hårdt, hvis de får fat i en sten. Så derfor så er det lange bukser. Og har så også en styrhjelm med visir, for ikke få sten i øjet.
så hurtigt overstået. Nu vil jeg så lige fjerne det døde græs, og så skifte tøj til noget, der er knap så varmt. Så skal jeg starte med at fjerne det øverste lag jord, så det kommer ned i niveau med det hele. Der ligger en masse gamle plastikposer, som jeg oprindeligt dyrkede ananasen i, og som de har vokset ud af. De skal selvfølgelig også væk. Men det foregår med hakken sådan her. Det er bare derudad. Så har jeg så fået fjernet det øverste lag jord med hakken, og det kan man se hernede af, og plastikposerne der inde i. Så for at få lavet randen, så skal jeg blødgøre jorden først, fordi det er umuligt at grave i. Så det, der har jeg en meget fin tung stang her, der er spids i den ene ende, og det er sådan set bare derudad. Jeg har lavet sådan et lille stykke, og så skal jeg have jorden op og rende. Det er sådan rimelig hårdt. Randen skal cirka være så dyb, så der er lidt arbejde i det. Den jord, jeg har gravet væk og skrabet af, den er fyldt med alle mulige småsten og små stykker plastik og græsrød og ukrudtsrød, og det vil jeg gerne have væk, før at jeg bruger det til at plante med. Så har jeg den her lige anden ordning med min vogn øverst, og det er net, og så en murspand nedenunder, en stor murbalje. Man bruger til at blande cement i. Og så ideen er, at jeg bruger min hakke, den her. På den måde så går al jorden, der rører ned i spanden, og ukrudtet og stenen og sådan noget bliver i toppen. Som man kan se, så er det rimelig god jord, der kommer ud af det, når det er renset. Og så er det simpelthen bare gået i gang med at plante, og det er egentlig rimelig nemt. For at få de lidt højere bagerst. Så det går ned.
Som man kan se, så går det rimelig nemt med at få det plantet. Det tager cirka en eller anden 2 meter af gangen, hvor gør jorden klar. Det der er fordelen ved det, at man ikke gør mere. Det, for det første er det fordi her i regntiden, så bliver jorden meget pløret, hvis den ikke bliver brugt med det samme. Og i og med at du lige har gjort jorden klar, så er du også rimelig sikker på, at der ikke er alle mulige mystiske dyr nede i det. Så du behøver ikke at handsker på, når du planter. Men der er 100 meter tilbage.